som faktisk var... Nej, det var Claus, der fik et ordentligt tryk i første del, men nu så er det til hans store bil her. Og Kim Sørensen måtte lige bremse op for ikke at blive klemt ind mellem autoværende og en af konkurrenterne, der han skar ind. Så derfor er Kim sidst. Og så er Madsen, der... Bent Madsen, der... Ja, røg fra en 3 til en 5'er. Ja, det gik let dog. Så er det også en kørefejl for vores ven Claus i front. Claus Christensen, som altså... nu går det rigtig godt i hans eskort. Klasse 2 er jo biler med rigtig mange heste, og nu skal jeg da love for, at Claus får det til at spille. Så det er altså Claus Christensen foran Storing. Så skal jeg da ikke så sige, at Jonas faktisk er tæt på at tage sin Civic her. Jeg tror ikke Civic, skulle jeg sige. Honda Civic. Den nåede du lige at få reddet inden der kommer en bred sms fra en eller anden lederdragtig publikum. Så, hvad så med... Ja, jeg tror Claus han holder den, fordi... Ja, det kan lige lade sig gøre. Ja, Pierre Nielsen blev nødt til at sænke gassen der, fordi der skulle være plads til dem begge to. Pierre Nielsen, som nu kører i hvert fald en ganske lille eksplikage i form af en Citroën AX. Det kunne jeg jo forestille mig, ja. Det er lidt ud fra hvor reklamerne, ikke? Ja, det er med elservice. Ja. Og han hedder Pierre Nielsen. Ja, det skulle godt være. Der er sponsor. Ja, det er jo ligesom de her med OK-biler og OK-garanti, ikke? Du ved godt, hvad det står for? Nej. Overkantsten. Og det er ikke kun noget, man har nede på Møn. Nå, det er det ikke. Så ser det ud til, at nu bliver det jo rigtig meget bedre for vores førende mand, Claus Christensen, i forhold til Claus Christensen, men det lykkedes altså for Nielsen at holde sin anden plads foran Jonas Storing. Og så Claus får en sejr hjem her, sådan. Og så kommer Per Nielsen, og så altså Storing på en 3'er. 19, det var selvfølgelig Bent Madsen, for han blev 5'er, men indimellem der fik vi jo altså Kim Sørensen på en 4. plads. Men nu er det fra nu af, og så derudad. Der kan jeg love jer, der kører det bare på skinner det her. Også dejligt at køre det, det bliver på banen. Det betyder, at vi slipper for rydningsarbejde.